Fredag eftermiddag var der åbningsreception på Folkers Fylke i Dalbygade, en bygning med masser af nostalgi og historie. Stedet har fået en kærlig hånd, og det er et sted med masser af god plads til kunderne. Kolding 24 kiggede forbi til en snak om receptionen, hvor gæsterne kunne se en spændende nyhed. Jamen, vi har jo været i gang med at bygge her siden den 8. november, så det er jo kulminationen af knap, eller godt og vel, 5 måneders byggeprojekt, som kulminerer i dag, hvor vi åbner dørene til vores åbningsreception. Så det har været en lang proces. Ja, en hård proces. 24 timer i døgnet. Ja. Så det er jo selvfølgelig helt vildt fedt at se resultatet af det, vi nu har arbejdet med, og vi er nået i mål. Der er måske lige en fodliste eller to, der mangler rundt omkring, men ellers er vi faktisk i mål. Og navnet Fylke. Hvordan er I kommet frem til det? Det er gammeldansk navn. Det betyder at samle folk. Og vi har brugt det før i forbindelse med events og så videre. Så var det jo naturligt at smide Folkerts foran, når nu vi flyttede i Folkerts fabrikker. Og samle folk, det kunne de fredag eftermiddag, hvor der blev hygget og snakket til musikken fra en DJ, der sørgede for en god stemning. Og på Folkerts Fylke er der højt til loftet og mange muligheder. Jamen, det bliver jo sådan en moderne venue, som skal bruges til alle mulige former for arrangementer. Det er private fester, det er erhverv, det er konferencer, det er salgsmøder, det er intimkoncerter, det kunne være foredrag, det kan være koldingspiser sammen. Så der er egentlig ingen begrænsninger på, hvad lokalet kan bruges til, det vi står i her. Så der er plads til forskellige ting? Ja. Der er plads til alt. Ja. Et lille smugkig gennem ruden til en nyhed, som gæsterne ved dagens reception var spændte på at se og høre om. Ja, vi har så småt løftet sløret, men vi laver en lille gourmet-restaurant, som bliver Koldings første sådan rigtig fine dining-restaurant. Meget eksklusiv med 5 borde og 24 pladser, som absolut max. Så det bliver spændende, hvordan det bliver taget imod. Jeg vil sige, helt generelt så har vi været meget opmærksom på, at vi gerne vil bevare det her industrielle look, som er i de her gamle uldspinderi, vi står i. Så vi har genbrugt rigtig mange af materialerne og har været lidt både økonomisk bevidste, men også i forhold til at tænke på miljøet. Så vi har faktisk genbrugt rigtig mange byggematerialer osv. Og det er netop for at bevare sjælen i bygningerne, vi har valgt at gøre det. Og så synes vi egentlig selv, at det her med at bygge selv, altså vi har egentlig selv været med i hele processen omkring det, og det har vi egentlig formet, og det er lige om det har været plankebordene inde i restauranten, eller det har været nogle af vinduespartierne osv., der er brugt, jamen, så har vi selv været med ind over det hele faktisk, og vi har en god historie, og kan notere alle ting af det, vi egentlig har etableret her. Og det der er ikke noget, der ikke er her, som vi ikke selv har tegnet fra bunden af. Det er der faktisk ikke. Så det har været en sjov proces. Det er meget personligt. Og det er jo egentlig også det, vi gerne vil med den måde, vi driver det på. Jamen, vi vil gerne have det her personlige touch på tingene. Og det er lige meget, om det er vores personale, eller om det er os selv, eller hvordan den måde, man nu kommer hertil. Og det er også det gerne skal være præget af, når man kommer hertil. Og der var en gæst inde i går og se restauranten. Jamen, det er sgu ligesom at sidde hjemme i dagligstuen, det her. Og det er faktisk lige nøjagtigt det, vi gerne vil med den stil og den stemning, der skal være her i huset. Og det er jo her i dag, hvor gæsterne kommer. Hvor mange tror I, der kommer forbi og kigger til jer? Jamen, det har vi faktisk ingen idé om. Vi har 160-170 stykker, som har tilkendegivet, at de kommer, og så er der en masse, vi i hvert fald forventer, der kommer, som ikke har meldt sig til. Så jeg vil tro, der kommer et par hundrede løbet af dagen. Det tror jeg faktisk på. Ja, hvis ikke 300. Måske 3. Det må vi se. Folkers Fylke blev altså officielt indviet fredag eftermiddag. Der blev godt besøgt af gæsterne. Og mon ikke, de finder vej til Dalbygade næste gang. Et godt måltid mad og en god vin skal indtages. Jamen, vi håber og tror da selvfølgelig på, at Kolding tager det her nye sted til sig og vil bruge det. Og det er lige meget, om det er i privat henseende, eller det er til nogle af koncerterne, eller det er rent firmamæssigt. Så vi vil gerne lave det her samlingssted for alle byens borgere. Der vil være arrangementer for høj som lav. Så vi håber og tror selvfølgelig på, at folk vil bakke op omkring det.